Er du også i gang? Jeg kendte, at han skulle spise mandarin, fordi han tabte i bordfodbold. Fuck, det stinker, mand. Hvordan har du det kendt med, at du skal sidde og spise den, på grund af, at du har tabt Ikke særlig godt. i bordfodbold? Jeg vil gerne have den. Nej! Det er fordi, han har tabt. Han kan ikke lide mandariner. Kan du bytte? Du får også chokolade, du får det mandarin. Det er i orden. Nej, han skal æde den helt. Sådan set mig, der bestemmer. Sådan set min mandarin. Ja, du har givet den væk til mig. Har du prøvet det før? Han skal spise den helt ind, desværre. Ja. Har du? Ja. Jeg er sikker på, at du ikke kan lide det. Yep. Ja, han er sygt kendt her. Til Dennis. Fuck, det er klart. Ej, hvor ser det lækkert ud, kan jeg se. Det er da ikke ulækkert, det smager da godt. Ad. Jeg skal bare spise. Har du lige fundet ud af, at du kan lide det, eller? Jeg håber, man brækker. Det er dårlig ånd, man må have bagefter. Jeg smager lært, ikke også, Ken? Og han æder med stor fornøjelse. Jeg kan bare se, at han sidder der og propper det i kæften. Ja, jeg er slugt i hvert fald. Det er i hvert fald ikke på tyk. Lige kæft. Så virkelig også skylderrespekt. Ej, det var det ikke. Det var det Jakob, det var ikke mig. Nej, det tror jeg ikke. Det vigtigste er jo også bare, at det smager godt, ikke også? Det var det ikke, og jeg kaldte den ikke. Det var et uheld. Det var med foden, og det var... Det var ikke mig. Jeg ved det godt, jeg gør det ikke med billedet. Det er derfor til noget skraldet. Du skal også lugte til skraldet. Luk til skraldet, luk til skraldet. Det er jo ikke din aftale. Luk til skraldet. Den må have en dårlig ånd, så.